Men ved du, hvad jeg har, Leif? Nej. Jeg har købt det her ur. Det er sådan et dykkeur. Ja, det var sådan lidt, ja. Du kan jo ikke svømme i. Nå, nej, men så kan man jo bruge det til så meget andet, ikke? At for eksempel, ikke? Ja. Hvis der er, at du lige kommer gående et sted, og der er sådan et bræt, at du mister balancen, ikke? Og så er det lige for, når du skal sådan lige for ikke at falde, at du tager nogle skridt, og måske lander lige over på sådan en båd, der sejler over til Sydamerika, hvor der er nogle floder, hvor der er, krokodiller for eksempel, ikke? Ja. Og hvis det så er sådan en krokodille, den lige får snappet fast i bukseben, altså ikke sådan i ben, men i bukseben, og lige hiver en ud, og så en griber fat i dig, ikke? Sådan at du ikke falder over bord, men at det er den hånd, hvor uret ikke er på, ikke? At han holder fat i, og så uret, det kommer, altså der, at den anden hånd kommer ned under vandet, ikke? Og bliver våd. Så virker det alligevel. Ja. Og man kan også have det på i bag. Det er rigtigt, man kan også have det på i badet, ikke?